jeg har lige fået ham der, manden fra Breaking Bad-serien, til at komme. Han skal gøre noget rigtig godt. Okay. Ja, hallo! Kom venligst nu. Vi har aftalt noget, så kommer du. Ja, hej hej! Ja. Hej med dig, Walt. Hvad så, Joker? Hvad sker der? Jamen, du skulle jo lave den der gift til mig, som du nok huskede, ikke? Hvad er det for en gift? Den der til Batman. Men går det godt med din tv-serie? Det går rigtig godt. Jeg er blevet en rigtig god skurk. Sidst var jeg ude og dræbe en. Prøv at se, så sad den her i ryggen på mig. Skal du prøve, hvordan det føles, så? Du er virkelig morsom, men husk nu på. Flyt dig. Store, grimme bukser. Nå, men du ved jo nok. Må jeg se den? Hvad vil du se? Den der Batonit. Og hvad vil du betale for den? $100.000. $100.000? Ja. Det gider jeg da ikke engang købe en burger for. $1 million, eller du ikke får den. Okay, fint. Så siger vi det. Okay, skal du se den? Ja. Skal du også prøve den? Ja. Se her, min ven. Her har vi noget, så når Batman får det her, så eksploderer hans hjerne. Se bare her. Ja. Giv mig den. Nu skal du ikke bruge det hele, så er der jo ikke nok til Batman. Min mobil. Ja, hallo. Hvad for noget? Er Jokeren nået på noget igen? Og Walter fra Breaking Bad? Jeg må derud med det samme. Det burde være her. Den er låst. Nu har jeg dig! Hvad blev der mod af Jokeren? Ham havde jeg da helt glemt. Han er sikkert flygtet! Farvel, Splatman, og sted til Joker Speedbåden!